er så glad for her, hvor vi nærmer os lovsangsejlen. Hvor vi har, apropos, Peter Hedlund har vi på i aften, og det glæder os rigtig meget til. Så jeg har fået fat i et band, og de har spurgt mig længe, om de må komme med. De er nyfrelste, og de vil egentlig gerne lige vise, hvad de kan. Og jeg har været lidt nervøs for det på grund af deres navn, men på den anden side tænker jeg, de er jo ikke det, de er, som de siger, så det kunne godt være, at vi skulle tage med, fordi vi skal have bandet på, der hedder Vi er ikke længere et New Age band. Og jeg synes simpelthen, vi skal give en kæmpe stor hånd til de to. Vi er ikke et New Age band, mine damer og herrer. Giv dem en kæmpe hånd. Jeg kan starte med at understrege. Nyt band, ikke New Age. Det er meget vigtigt at pointere, at vi ikke er et New Age band. Nej, det er vi ikke. Jamen, det er okay. Nej, det er vi ikke. Vi er ikke et New Age band. Absolut ikke New Age. Vi vil gerne tage det tilbage. Fordi der er mange, der har fået nogle forkerte oplevelser. Og haft det dårligt med sådan noget. Og vi vil gerne tage det tilbage. Vi skal gerne tilbage til, at naturen er vores ven. Ja, det er jo okay, fordi det har en skaber. Og vi vil starte med en lille øvelse her. Kan I alle sammen sige regnbue? I mærker, det er ikke farligt. Det er okay. Det er okay. Det er okay. Kan I alle sammen prøve at sige pyramide? Det er okay. Ja, det er bare en bygning. Det er bare en bygning. Prøv lige alle sammen at sige pyramide. Det er bare en bygning. Det er bare en bygning. Der er ikke mere okay. Så er der solen. Solen er vores ven. Og der er ikke noget forkert ved det. Heller ikke. Den oplevelse, man får, når man kigger op i solen med øjnene åbne. De sorte pletter er vores venner. Det er engle, der flyver hen foran solen. Engle. Det er okay. Man kan også, hvis man ikke har en sol, bare kigge op i en arkitektlampe. Det virker næsten på samme måde. Det er næsten det samme, det er bare ikke rigtig engle. Det er noget, man finder på. Ja. Men det er okay. Det er okay. Og vi er ikke et New Age band. Vi er ikke et New Age band. Det er vi ikke. Det er vi ikke. Nej. Der er mange folk, der er bange for sten. Sten er også vores venner. Sten er vores venner. De har også en skaber. De har også en skaber. Det er ikke noget at være bange for. Der er mange, der er rigtig glade for sten, som man ligger på. Og det er okay. Vi har for eksempel nogle af dem, der er okay med. Den hedder ondt i ryggen sten. Det er okay. Den er vores ven. Der er også en sten, der er meget populær. Altså, der er de der suttesten, som man også får i nogle kredser ikke, men ikke i vores, fordi sten er okay. Nogle suttesten, og den her, den er meget populær blandt mændene. Den hedder hold kæft, kone. Den fås også i en mindre version. Den hedder hold kæft, unger. Det er rigtigt, den er vores ven. Ja. Men de kan jo også købes nede hos Johnny. Man kan også lave dem selv. Man kan finde dem. De er vores venner. Men inden vi begynder på vores sang, vil vi gerne vise jer, at vi er high-tech. Vi er ikke New Age, men vi er high-tech. Yes. Vi har fået lavet hjemmeside. Ja. Hvis I går ind på www.myspace.com/vi er ikke et New Age band, Ja. så kan I finde os derinde. Vi har lavet en lille hjemmeside. Her kan man komme ind og give en lille hilsen. Man kan komme ind og sige hej. Ja. Vi har vores første nummer, der hedder Middle East. Og nummer 2, der hedder Byens Larm. Ja. Som et lille eksperiment i aften vil vi gerne optage vores nummer 3. The Wind. The Wind. Så hvis I vil være med, så kunne vi godt tænke os at have jer med til det. Er I med på den? Er I med på? Ja. Husk nu på, vi er ikke et New Age band. Ikke et New Age band. Vi er ikke et New Age band. Det er okay, det her.
så syng med på omkvædet.